så holder man sin kæft. Og snakker der. Hvis du bare følger de simple regler, så bliver det helt meget nemmere. Rita handler om den unge kvinde Mia, som er succesfuld, meget ambitiøs rytter, gift med forretningsmanden Thomas. Og Mia er ikke tilfreds i sit ægteskab. Hun føler sig overset, og hun føler, at Thomas skjuler nogle ting for hende. Og da naboens au pair-pige bliver udsat for en meget, meget voldsom oplevelse, og Thomas i den sammenhæng opfører sig mærkeligt, så beslutter hun sig for at prøve på at undersøge, hvad det er, han skjuler. Og så finder hun ud af, at han mere eller mindre mod sin vilje er blevet involveret i et biohacking-eksperiment, som en af hans forretningspartnere, helseguruen Ruben, udfører, hvor unge kvinder bliver kidnappet og brugt til at skabe en foryngelseskur, som rige, magtfulde mænd køber. Det er på den ene side set sådan en meget fri fortolkning af historien om Ridder Blåskæg, som er sådan et folkeeventyr fra 1600-tallet. Det er i hvert fald det er skrevet ned. Det er sikkert ældre endnu. Og så en meget moderne historie om biohacking og en fremtid, vi står overfor, som faktisk er enormt aktuel lige nu. Der bliver i medicinalvareindustrien investeret helt enorme summer i at lave livsforlængende medicin og livsforlængende behandlinger. Og faktisk med mere og mere succes også. Så meget succes, så du oplever mennesker, der sidder og siger, at de regner med at blive 180 år gamle. Og det skræmmende ved det er jo, at hvis de rige og privilegerede kan blive ved med at sidde ved magten, så er der hele generationer, som aldrig nogensinde kommer til fadet. Og det er det, jeg synes, at den her historie handler om, og jeg synes, det er det skræmmende perspektiv, som den stiller op. For mig har det været den feministiske vinkel, der har været, det som jeg synes var vigtigst at fortælle med filmen. At belyse nogle voldsomt uretfærdige strukturer, som kvinder eller understatusmennesker lever under i den verden, vi ligesom er i dag, ikke? Og prøve at vise, at sådan behøver det ikke at være. Altså, at du kan godt være undertrykt, og du kan godt leve under nogle voldsomt uretfærdige vilkår, men alligevel lykkes med at komme ud på den anden side, ikke? Eller komme ovenpå, at det kan godt betale sig at sige fra. Det har nok været det vigtigste budskab for mig. Man bliver ligesom på en eller anden måde trukket ned i et lag af psyken, som er primal, ubevidst, instinktiv. Den type film rammer nogle følelser i den menneskelige psyke, som der ikke er andre filmgenre, der kan. Og det gør altså, at hvis du både har et budskab, og du så kan få fat i de der meget primale følelser, så skaber det altså en ret stærk reaktion i publikum. Jeg føler jo, at filmfortællingen i virkeligheden er sådan det moderne lejrbål. Det er en fortælling, som har eksisteret siden urtiden. Hvis man går tilbage til de originale historier, så var det nogle frygtelige historier om mord og kvinder, der blev ødelagt og alt muligt. Ikke? Altså det er nogle grumme historier. Og det synes jeg synes, at horrorfilmen ligesom er det sidste sted, hvor vi i vores ligesom meget polerede civilisation kan få lov til at spille på de der tangenter. Det er jo et trygt sted, man kan komme i kontakt med sine egne destruktive drifter, eller samfundets destruktive drifter, på en sikker måde. Okay, giv mig noget af det der. Det er jo slet ikke interesseret i. Hvad du har lavet der? Jeg følte bare karat til træning i går. Au. Det ligner ikke falde med dig. Nej, det er det. Au, Thomas. Er det ondt? Ja. Au! Thomas! Der er jo en kliché i horrorfilm, hvor du ligesom altid skal slå en liderlig blondine ihjel i første scene, ikke?
Og man kan sige, at det vi gør i den her historie, det er, at vi ligesom lader hende være hovedperson og lader hende vinde og kæmpe sig igennem historien. Det har været et klart mål at skulle skabe nogle proaktive, stærke, handlende kvinder. Det stod klart fra starten af, at hovedkarakteren Mia skulle være en kvinde. Men Ruben, som er vores overskurk, var faktisk oprindeligt skrevet som en mand. Hvor det lige pludselig slog mig, hvorfor i alverden har jeg skrevet den mest magtfulde karakter i den her film som en mand. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Jeg sidder og har en ambition om en ting, og så modarbejder jeg mig selv, ikke? Fordi man ryger ind i sådan nogle en vanetænkning. Og så copy-pastede jeg han til hun, og det fungerede. Altså, vi har nærmest ikke lavet om på karakteren Ruben, efter at han blev til en hund. Mænd som Rosenthal Hefner vil skide på FDA og Lægemiddelstyrelsen. De vil have deres liv tilbage, og de vil have det nu. Hvis de kan få det, men bare, penge bliver ikke noget problem, Thomas. Tanken var jo at vise kvinder i magtpositioner, i forskellige former for magtpositioner, med forskellige slags styrker, og jo også vise, at kvinder er jo ikke bare søde og gode og pæne. De er også usympatiske og magtmisbrugende og ambitiøse på destruktive måder. I modsætning til rigtig mange af sådan nogle film, hvor man svælger en masse vold, så har det været vigtigt for mig at lave en fortælling, hvor der er nogle følelser forbundet med det, der sker. At det ikke bare er blod og splatter, men at volden har en konsekvens. Altså, så slem er den vold, der er i den her film i virkeligheden ikke. Men det, at man kan mærke, at de mennesker, det går ud over, lider under det, det gør det til en voldsom oplevelse. Det at kunne få et blandet publikum til at kigge ind i en virkelighed, som de ikke selv har oplevet, og kunne forstå den. At kunne identificere sig med eller relatere til problemstillinger eller karakterer, som er fremmed for dem. Det er meget vigtigt for mig. Og jeg kan føre det helt tilbage til dengang, jeg selv var barn og kæmpe filmnørd. Og have en følelse af at være anderledes end de andre, eller føle sig lidt udenfor, og så kunne blive mødt gennem filmen, og kunne opleve et fællesskab gennem filmen. Nu bliver jeg helt rørt. Det er noget, jeg selv har haft enormt meget glæde af tidligere i mit liv, og det har været vigtigt for mig at kunne skabe den følelse for andre også.